alle sammen, og rigtig mange af velkommen tilbage. Jeg har spurgt jer på Instagram, om I ikke godt ville stille mig nogle spørgsmål sådan meget omkring sådan tøj og livsstil og sådan noget. Og det har I så gjort, så det er egentlig bare sådan, jeg gerne vil svare på i den her video. Så lad os egentlig bare komme i gang. Der må jeg nok sige, hvad er det egentlig? Jeg tror egentlig meget, det er sådan, for eksempel hvis nu jeg bare er inde i sådan København eller sådan noget, og ser nogen cykle på beat og sådan, og lige har sammensat et flot outfit. Eller sådan på Instagram selvfølgelig, fordi at det er Instagram. Eller sådan også bare sådan meget, når jeg er ude at shoppe sådan bare selv. Så det er sådan lidt forskelligt. Jo, det ved jeg faktisk godt. Det er jeg henter dem i. Det må helt klart nok være mine Valentino-sko. Dem gav jeg 5,7, 5,8, et eller andet. Det var i hvert fald pisse dyrt og lidt sindssygt. Jeg var inde på strået og købte dem i Valentino-butikken. Det var egentlig ret vildt. Især da der stod det der på displayet, og man så skrev sådan, accepter, og så stod der godkendt, så man var sådan, åh. Men det var i hvert fald min konfisko. Jeg havde dem på til min konfirmation. Jeg fik rigtig mange komplimenter med dem. Jeg har faktisk bestilt en masse ting hjem fra Asos, men jeg tænker at bestille noget lidt mere hjem, fordi der var noget, jeg glemte at bestille med. Nogle solbriller. Ej, ved du, nej, ved du hvad jeg mangler sindssygt meget? Det er skjorter. Jeg har ikke en eneste skjorte. Altså, det er, jo, jeg har en, men det, den er ikke rigtig, nej. Nah. En hvid skjorte mangler jeg, men jeg kan bare ikke finde nogen, der sådan er flotte, for jeg vil gerne have den sådan lidt oversized, men det skal heller ikke være med det der, sådan, du ved, stive stof, som bare krøller helt vildt meget, og man føler sig sådan lidt stram i, eller hvad man siger. Hvis I kender nogen, eller en butik, eller et sted, hvor man kan få fat i dem, så skriv det lige ned i kommentaren, for det vil hjælpe mig virkelig meget. Men ellers så har jeg set, at inde på Asos, så sælger de sådan en der, altså det er en mandeskjorte, men som jeg bare tænker at sådan købe oversized og gå med. Det er sådan en der Polo Ralph Lauren shirt, hvor det bare er sådan blå og hvid stribet-agtigt, det der normale skjorte-agtigt noget, ikke? Hvor der så bare lige er sådan en hest her. Okay, det er lidt svært. Faktisk lidt meget svært, fordi jeg har sådan ret mange sko, men det er sådan alle mine sko er mine yndlings. Sådan fra min slangeskin til min Isabel Mohan til mine sneakers og jeg ved det ikke, men jeg har faktisk lige bestilt nogle nye hjem, som jeg faktisk lige har fået. Og dem vil jeg lige vise jer. Det er de her fede Nike-sko, som jeg fandt på Asos. Jeg har faktisk ikke rigtig set nogen gå rundt med lige præcis dem her, som er sådan lidt beige, sandfarvet-agtigt. Men jeg synes i hvert fald, de er virkelig fede. De har også der sådan lidt, hvad hedder det, bomber-look-agtigt. Det er egentlig meget nice. Jeg er begyndt at blive sådan virkelig sneakers-pige. Men ellers så nogle sko, som jeg sindssygt godt kunne tænke mig, det er de der, ja, det er de der, jeg ved ikke, om I kan se dem, det er de der, jo, Oswego 3 Adidas X Ref Simmons, de er fucking fede. Min bror, han har dem i sort, dem købte vi faktisk, da vi var i USA sammen, men det her, det er den der sådan cream white color, så dem kunne jeg virkelig godt tænke mig, men de er sådan, kan man købe dem? Både de er available, der skal jeg nok lige kigge på, selvom jeg har købt ret meget tøj her på det seneste, men altså, noget som jeg rigtig godt har kunne tænke mig i sådan rigtig lang tid, det er nogle af de der Fame t-shirts. Altså, fuck art, make tees. Mega nice navn, synes jeg. Min ven, han arbejder faktisk inde i Storm Fashion. Så jeg spørger ham lige, om de er available, og det tror jeg faktisk, det er. Men jeg kunne vildt godt bare tænke mig sådan en, hvor der bare lige så en random skrift, og så sådan et oversized t-shirt, og så have noget i nogle bukser, og så det kunne være vildt nice. Okay, den er svær, fordi det ved jeg faktisk ikke. Altså meget casual, nogle gange minimalistisk, sådan stilren, men nogle gange ikke. Den er sådan meget blandet. Ja, jeg ved det faktisk ikke. Casual, komfortabel, smart. Jeg ved det ikke. Ja, det har jeg faktisk ikke, når jeg rigtig sådan snakker om, men jeg har den faktisk lige her på min finger. Kidding, jeg har ikke nogen tatovering, det var bare lige en, jeg tegnede min tus i går. Men det er faktisk en sjov historie. Jeg var jo i USA som en konfirmationsgave, og da vi så var i Washington, kom vi forbi sådan en rigtig sjov tatoveringsbutik, hvor der bare stod, you cannot get a tattoo if you are on drugs, if you are, og så videre, if you are. Altså, det var vildt grineren, synes vi, fordi det var sådan lidt, den var sådan meget fin på den, men alligevel sådan, det var i hvert fald meget kontrasteret. Okay, mine forældre, de har altid været sådan der, okay, der er, man skal ikke have tatovering og sådan noget. Men min far, han spurgte faktisk, om jeg kunne tænke mig et eller andet, og jeg var sådan, ja, eller sådan, du ved. Fordi jeg er den der person, der sådan ikke er vild med sådan nogle kæmpe tatoveringer, og sådan man bare bliver mega træt af. Men jeg synes, at små tatoveringer, som ligesom har en stor betydning, godt må være på ens krop lidt. Piece, det synes jeg bare er sådan meget flot, sådan lidt
ens krop er ligesom et blankt maleri, der godt kunne bruge noget på det. Så vi gik faktisk ind i butikken og spurgte, om jeg kunne have fået et kors her. Og det ville så have ligesom symboliseret kristendom, fordi jeg lige var blevet konfirmeret. Og det var ligesom min konfirmationsgave fra min far, at jeg kom til USA. Så det synes jeg egentlig bare kunne være mega nice. Men det blev ikke til noget, fordi jeg var under 18, selvom min far stod lige ved siden af. Så de var meget strikse, men jeg tror bare, jeg venter. Så kan jeg også virkelig se, om det er noget, jeg egentlig gider. Jeg ved, altså, rydder op, I guess. Altså, jeg strukturerer rigtig meget sådan min uge på mine MacBook-kalender. Det er noget, jeg sådan næsten lige har begyndt med, ikke? Men så har man forskellige farver, sådan blå er i hvert fald min skolefarve, og grøn er min fritidsfarve, og gul er min træningsfarve, og så videre. Men se, så har jeg sådan skrevet op her, hvad jeg skal de dage her. Det er i hvert fald den uge, jeg er i gang med nu. Og det, altså det varierer rigtig meget, men jeg tror lige pt, når jeg sidder og filmer den her video, det var nok det outfit, som jeg havde på i dag. Hvilket var pisse nice, og det var sådan, faktisk var jeg ikke i skole i dag, fordi at jeg var til tandlægen, og så kom jeg hen i skolen, men så var min klasse væk. Vi var på et par tur, og så var fuck det, så tror jeg var hjem. Men ja, tror jeg vil flashe mit outfit lidt i morgen. Hvis I gerne vil se det, så kommer det i hvert fald her. Begyndt at spise lidt sundere, fordi jeg var sådan rigtig, rigtig usund, især her i sommerferien. Jeg er faktisk i gang med en serie, eller skal i gang med den, når jeg får personlig træner på, som er sådan en spis og træn med mig, og så laver jeg så forskellige uger, sådan uge 1 og sådan noget. Lidt en serie. Jeg ved i hvert fald, at Marie Vagn Hansen har lavet den, of course. Jeg stemte også på en til Guldsum, hun er pisse nice. Men hende, der hedder Style Karoline, fucking skøn pige. Hun laver også noget, og jeg synes bare, det er en mega motiverende ting at lave. Altså sådan, man bliver selv motiveret af at gøre et godt arbejde, når man selv skal lave video, men også bare til at motivere jer og inspirere jer. Så det har jeg tænkt over. Og så kommer sådan resultater og sådan noget. Ja, så det skal I glæde jer til. Helt klart med en masse accessories. Måske har I lagt mærke til, at jeg går ret meget sådan med ringe og øreringe og sådan noget. Og der er også rigtig mange andre, der har spurgt ind til mine smykker og sådan noget. Så jeg synes ikke bare, at jeg vil forklare lidt dybere om dem her. Så hvis vi starter sådan med mine ører, så har jeg sådan, hvis jeg lige zoomer lidt længere ind, så har jeg min piercing heroppe, som jeg fik lavet i sådan den 10. oktober 2015. Og så har jeg egentlig bare sådan mit første hul, jeg fik lavet, som jeg fik lavet som sådan 9-årig eller sådan noget. Og så her i går, der fik jeg faktisk lavet 2 ekstra huller, og det er egentlig bare det samme herover. Så det er sådan huller, som jeg sådan har i ørerne. Så har jeg også altid den her Dagmar-kors halskæde i guld, som jeg fik til min konfirmation. Og hvis vi så går op til min ringe, der har jeg sådan nogle fra Garber, Anne Køni, og så de andre, det er egentlig bare sådan, jeg har bestilt hjem fra Asos. Jeg synes bare, de er mega cool. Og så har jeg så min armbåndsur. Måske ved I det, men jeg er sådan ambassadør-agtig for Daniel Wellington. Jeg laver mange samarbejder med dem og sådan noget, så yes. Det er det sådan mit nyeste Daniel Wellington-ur. Så ja. Det var egentlig sådan alle mine sådan smykker. Når jeg kan få taget de her ud om 10 uger, så vil jeg gerne have sådan nogle mange små hoops i. Og jeg vil rigtig gerne have sådan et fjerde hul her igen. Men 4 huller koster 500 og så. Sagtens. Altså, det, ja, det har jeg også gjort. Der er nogle ting, som jeg har købt i genbrug, som jeg ikke rigtig har fået brugt. Men for eksempel min den der black oversized denim jacket, jeg har, som I nok har set mange gange. Den er for eksempel købt i Urban Outfitters. Nej, vi snakker om, det var ikke Urban Outfitters, det var Episode, jeg mente. Og ellers ja, så synes jeg ikke, at man finder de bedste sådan items i genbrugsbutikker, fordi at sådan, det er meget sådan, hvis nu jeg ser en med et item, hvor jeg bare tænker, oh my god, det der må jeg eje. Så går jeg altid hen til mig og spørger, så de er sådan, jamen den er for genbrug, og så er man bare sådan, pis. Så det er i hvert fald der, man får sådan nogle rigtige rare pieces. Altså, jeg har meget hvid, sort og grå, men så har jeg også meget denim, men også sådan sandfarve-agtig. Det er sådan min farve, jeg elsker den farve, den er virkelig flot. Okay, det her, det er noget, det er mit yndlingsoutfit til drenge. Det har jeg in mind. Altså, jeg kan beskrive det, og ja. Okay, drenge, hør efter, okay? Fordi det kunne være fucking nice, hvis I kunne begynde at gå noget mere med det her. Når jeg ser en dreng med det her outfit, som jeg vil beskrive til jer lige om lidt,
Så tænker jeg bare, oh, you look good, eller sådan, du ved, lige i kassen, ikke? Det er helt klart, når de har de her sådan sorte chinos, eller hvad hedder de? Sorte businessbukser til drenge-agtige chinos. Hedder det ikke chinos? Et bælte, en sådan hvid, lidt oversized t-shirt ned i bukserne, og så de der halskæder, du ved, hvor der er sådan tag på, hår sådan lidt til, ja, okay. Og så sådan nogle, sko, altså sneakers, sådan nogle wrap, det må. De, altså, det er drømmen. Det må jeg gerne begynde at gå lidt mere med. Jeg gad egentlig også godt vide, sådan, hvad drenge bedst kunne lide piger gik i. Hvad der var flot til piger. Om de godt kan lide, når piger er sådan lidt fine, feminine, eller om de godt kan lide, når de er bare sådan lidt drenge. Okay, det er faktisk et, altså noget, jeg har tænkt over. Jeg tænkte også over det i går aftes, fordi jeg har bare ikke fundet mig selv. Og det er det, der er virkelig mærkeligt, fordi altså, jeg prøver at skulle inspirere jer og alt det her, men jeg ved ikke engang, hvilken stil jeg har. Altså, det, jeg kunne heller ikke beskrive det med tre ord der før, fordi at... Okay, nu skal jeg se. Jeg rykker lige kameraet her. Yes. Som I nok kan se, så herovre i det ene hjørne har jeg sådan lidt vintage. Hvad, ja, hvad kalder man det? Jeg har sådan en indisk figur, palme-ish, som jeg altid glemmer at vande. Og så har jeg den her mega store, lidt kendte collage, der er mange, der kender til i hvert fald. Også hver gang vi har gæster på besøg og sådan noget, de lige går ind på mit værelse og ser mit værelse og sådan noget. Hvis mine forældre, sådan, ja. Så står de også altid og kigger på den her i vildt lang tid, fordi der er også bare alt, altså, jeg har virkelig klistret alt muligt op. Hvorimod, at sådan den her side, sådan minimalistisk, stilrent, skandinavisk, men det der, og det er det, jeg ved, altså det er sådan lidt, jeg aner ikke, hvad jeg er, sådan lidt en mellemting, fordi nogle dage er sådan virkelig minimalist, stilren, ja, hvor andre dage er sådan ret vintage, og det er bare, åh, det er svært, men der er også rigtig mange, der skriver til mig, hvorfor du sådan hopper rundt i de forskellige stile, og kan du godt finde, hvem du er, og sådan noget, nej, det er lidt svært, synes jeg. Eller er det bare mig, eller har I det også sådan, nogle dage kan I godt være sådan rigtig feminine og fine, og andre dage kan I også godt bare lide en dreng-agtig. Efter 9. klasse, der skal jeg, altså jeg vil rigtig gerne på Brokken, jeg vil rigtig gerne på Niels Brock, aka Gymnasium. Hjertet af København, helt klart. Altså, jeg er København. Altså, det er sådan virkelig, det er sådan, ja, altså, jeg lever inde i byen. Det er sådan, jeg bliver nærmest utryg, hvis jeg ikke kan høre biler på gaden. København, det bliver nok der. Og sådan, jeg er altid på det, derfor. Og så er jeg for børn, sikkert bor i en lejlighed på Østerbro, eller sådan noget. Det skal nok blive. Jeg elsker det virkelig. Altså det er sådan, jeg synes det, når jeg har sådan sneakers på, bukser på, en den store sweatshirt, så er det der, jeg føler mig lidt mest sådan komfortabel. Okay, den er virkelig svær, fordi jeg har ret mange, hvor jeg godt kan lide deres sådan værker, eller hvad man siger. Jeg har nogle billeder her bagved, som er lavet af Anne-Sophie Madsen, og hun, jeg synes bare, hun laver noget rigtig fedt noget. Det er sådan noget lidt, det er sådan lidt minimalistisk, men også meget sådan struktureret, eller jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Meget fedt i hvert fald. Jeg ved godt, det er virkelig svært at finde ud af, sådan, hvad man kan bruge som skoletaske. Men min skoletaske, det er bare et net. Det er det her net fra Isabel Marant. Det var egentlig bare sådan et net, jeg fik med, da jeg købte min Isabel Marant-sko. Men jeg har bare brugt den lige siden, fordi den er sådan meget stor, meget flot. Og så elsker jeg det, der står på. Der står sådan, have fun, stop waste time. Og så er det sådan streget over, og så står der bare alt muligt. Og så til sidst står der bare Isabel Marant. Jeg har også alt muligt crap med i. Så ja, det var egentlig alle de spørgsmål, jeg lige fik. Og som jeg lige tog, som var de sådan mest spændende eller sådan interessante. Tusind tak, fordi at I stillede nogle spørgsmål, og så håber jeg selvfølgelig, at I kunne lide videoen, og at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej!